Hjertelig velkommen til Horsens. Hjertelig velkommen her i Forum Horsens. Det er dejligt at se så mange mennesker til det her møde og det her event, som vil løbe af stabel de næste par dage. På jeres bord, der ligger der et blad, som jeg lige har slået op i, og så bliver man jo stolt. Der står, at alt kan lade sig gøre i Horsens. Vi har også et andet motto, der her, vi løfter i flok. Jeg kunne godt tænke mig at starte lige med at bare fortælle en lille anekdote. Vi har rigtig mange møder, det vil jeg komme tilbage til. Men for ikke så lang tid siden var der et setup her i byen, hvor der skulle bruges rigtig mange hotelværelser. Der ankommer så sidst på aftenen et par søde ældre mennesker, som ikke kan komme ind på deres hotelværelser, desværre på fængsel af forskellige årsager. De kan rent faktisk ikke få fat i nogen. Lige ved siden af fængsel er der en nabo, der ser dem, som straks går over og går i aktion, hyrer dem indenfor, ligger dem nærmest i seng i hans hus, og så ringer han til borgmesteren og siger, der er altså nogen, der ikke har kunne få deres hotelværelse, men nu har jeg fundet et værelse og puttet dem, og jeg skal også nok sørge for morgen af i morgen. Jeg synes lige, du skal vide, hvis de mangler dem i morgen, så er de hos mig. Så det viser jo lidt, at alt kan lade sig gøre, og vi løfter i flok. Men jeg er rigtig glad for at se jer her, og at I år har valgt at komme her til vores by, Horsens. Fordi, som nogen måske har forstået, og måske også har hørt, så elsker vi her gæster. Vi elsker, at der sker en hel masse på alle mulige fronter. Ikke kun i forbindelse med de mange koncerter og festivaler og events, vi inviterer jer til hver evig eneste år. Men også i forbindelse med store og små møder og konferencer, der som sagt er med til at befeste Horsens bys ry som en møde- og konferenceby. Et ry, som for alvor blev skabt, da Horsens i foråret 2012 var værtsby for EU's formandskabsmøde her i Danmark og her i Horsens. Vi har som kommune været igennem en rivende udvikling hen over de sidste 10-15 år, med en ekstremt stor vækst og kraftig vækst hele vejen rundt og masser af dynamik. Men hvis I var kommet hertil for cirka 25 år siden, så ville I opleve en kommune, som ingen i Danmark ønskede at flytte til. Og I ville også opleve nogle af vores borgere, som ikke talte ret højt om, hvor man kom fra, hvis man blev spurgt om det. Så det var mildt sagt ikke særlig godt. Vi er så transformeret os, og vi er nu Jyllands hurtigste voksende kommune, og på landsplan er det kun København og Furesø, der vokser hurtigere end Horsens. Samtidig så stiger antallet af arbejdspladser ganske pænt og betydeligt mere end de fleste andre kommuner. I mange, mange år der var vi så også kendt for vores statsfængsel, og byen havde et ry som kriminel, nedslidt industriby. Der var en negativ befolkningsvækst, og for mange virksomheder og borgere så var byen et absolut no choice. Horsens var ikke et sted, man etablerede virksomhed eller slog sig ned for at bo i. Men en helt bevidst satsning på et forbedret image, og dermed mulighed for at skabe vækst i antallet af borgere, arbejdspladser og virksomheder, har imidlertid medvirket til en forrygende forvandling fra grå, trist fængselsby til dynamisk og spændende oplevelsesby med masser af vækst. Så fra at være mest kendt for sit statsfængsel på den negative måde, så har Horsens gennem de seneste år gennemgået en utrolig forvandling, og vi er nu mest kendt for oplevelser, koncerter og festivaler, og fængslet på den positive måde. Det viser de årlige imagemålinger rent faktisk, som vi har lavet siden år 2000. Og det er derfor, jeg så også har valgt et par billeder fra fængslet som min baggrund i dag. Fordi fængslet, som I også skal besøge senere i dag, er et rigtig godt billede på, hvad der er sket i Horsens. Der er koncerter på fængsel, der er festivaler og events på fængsel, og her er også den europæiske middelalderfestival, og der er et fængselsmuseum, som på det gennem de seneste par år er investeret rigtig mange penge i, og masser af energi. Men som også på verdensplan har en helt unik samling af genstande og ikke mindst historie. Og så har vi vores guldæg, vores krimimesse på fængslet. En krimimesse, som vores bibliotek tog initiativ til for 15 år siden, og som siden bare er vokset til at være et mega arrangement med masser af forfatter og gæster, og som skaber en enorm meget omtale og opmærksomhed på Horsens, fra stort set alle nationale og regionale medier, vi kender, ja, også nu skandinaviske medier. Så biblioteket hos os er en enorm vigtig medspiller i branding af Horsens, men også en enorm vigtig medspiller i forhold til at løse fælles opgaver og fælles udfordringer.
Biblioteket det spiller en vigtig rolle i mange menneskers liv, og her i Horsens Kommune der arbejdes der til stadighed på at gøre biblioteket til det lokale kulturelle samlingspunkt, blandt andet gennem en lang række aktiviteter som for eksempel arrangementer og kurser for borgerne. Blandt andet har bibliotekerne i år arbejdet aktivt sammen med kommunen i forhold til at styrke kommunens borgers IT-kompetencer. Faktisk så har vores bibliotek haft ca. 6.000 borgere og kommunalt ansatte på kursus i forbindelse med indførelsen af digital post. Andre former for ny teknologi, som f.eks. 3D-printer, kan borgerne også bruge på biblioteket, og et helt nyt samarbejde mellem biblioteket og andre kommunale afdelinger om velfærdsteknologiske hjælpemidler er under planlægning. Et andet af de helt store indsatsområder på Horsens Bibliotek har været i samarbejde med alle vores dagtilbud om at sætte fokus på de helt små børns sproglige udvikling. Det udmøntes blandt andet i en helt konkrete initiativer, som for eksempel at alle forældre til etårige børn inviteres til fyraftensmøder på biblioteket. Og eftersom der fødes ca. 1.000 børn i kommunen, så vil der blive inviteret ca. 2.000 forældre og 1.000 børn på et år. Samtidig så er alle kommunens dagplejere inviteret til morgenaktiviteter på biblioteket mellem kl. 8 og 10 med oplæsning, sang, rim og verser. Så der er virkelig gang i den i de tidlige formiddagstimer på vores lokale bibliotek. Jeg vil slutte af nu med, at I kan komme i gang sådan. I kan komme i gang med det her fantastisk spændende program, som ligger foran jer de næste par dage. Og så vil jeg gerne lige sende en særlig hilsen til vores bibliotek, dens personale og deres ledelse. Jeg synes, I gør et fantastisk arbejde, og fortsat det gode arbejde fremadrettet. Jeg håber, I alle sammen vil have en god fornøjelse her i Horsens. Og skulle I mangle et værelse, så skal vi nok få jer indlogeret. Endnu en gang hjertelig velkommen til Horsens. Håber, I får på dag. Dejlige dage. Tak.